Har du selv tænkt på, om du skal deltage? Ja, det har jeg. Jeg har ikke lige helt fundet ud af, hvordan det kommer til at foregå endnu, men der er ingen tvivl om, at jeg kommer til at være dernede på et eller andet tidspunkt. Om man kan være med på et hold, det har jeg ikke lige helt overblik over. Så langt er jeg ikke i planlægning endnu, men det er helt sikkert, at jeg kommer til at være med på en eller anden måde, ja. Ja, og der er jo tilmelding lige indtil dagen før, så det er jo det. Der er i hvert fald alle kan jo bare komme. Vilsom Friskole, derude jeg kom fra, de har lige lavet sådan en åben mulighed for, at man kunne melde sig til at være på en eller anden måde blive en del af holdet, så det kan også være, at det er en mulighed for at stille op der. Så det er også en ret god mulighed for sådan at connecte lidt mere med dem, man sådan bor tæt på. Og ens medmennesker. Ja, og det ved jeg i hvert fald, at er en god ting ude ved os i Vilsom, og at der tror jeg helt sikkert, at vi kommer til at stille et slagkraftigt hold. Det er der faktisk ikke i tvivl om. Er der noget, du synes, der sådan skiller sig ud ved det her? Jeg vil sige, det her med, at det er lokalt på en eller anden måde, at man kan være med til noget, og man kan synliggøre det blandt de mennesker, man omgås, hvad skal man sige, måske ikke lige fra mit dagligdagen, men i hvert fald i nærmiljøet. Det synes jeg, det er en god ting. Man ved jo, når kræftens bekæmpelse, og så er det tit sådan med, så er der måske et SIV-kort med, eller man kan sms, eller man kan gøre forskellige ting. Det her der er ligesom noget, hvor man kan også få en oplevelse sammen med nogle mennesker af dem, man omgås, og det kan også være, at folk, som måske har haft kræft tæt inde på livet, kan lave et hold, hvor man også kan tale om de mennesker, der måske har tabt kampen til kræft, og det kan også være en måde at bearbejde på og komme videre ud for det. Så på det parameter, der synes jeg, det er en rigtig god måde at også ligesom samle nogle penge ind på. Også hvad det, samtidig kan man så sige, at de har noget sammen, men så har familierne til de borgere det jo også noget sammen i forhold til, at man har en tæt på, som er ramt af kræft, og det måske kan man også vinde noget ved at tale sammen på kryds og tværs på den måde. Helt sikkert. Så igen, for at vende tilbage til det, du spurgte om, hvad der er specielt, så det er netop det der, det gode ved det her arrangement, synes jeg, det er jo, at man kommer hinanden nært, selvom at det er samme formål, det er at skrabe nogle penge sammen til at kan bekæmpe. Men det er jo på en noget anden måde, end som jeg sagde før, med at sende penge med et SIV-kort, så er der mange flere ting i den måde, man gør det på i det her arrangement. Ja, og så får man jo også motion, kan man sige. Det er endnu et plus, og det kan jo hjælpe på mange andre ting end lige kræft også. Ja, det er rigtigt. Vi er i hvert fald glade for, at du også vil være som ambassadør. Helt sikkert. Det er bare med at komme op og stå.